Er det ikke ved at være der, Svend? Jo. Vi skal nemlig bruge... Så læs videre, Gustav. Jamen, jeg kan ikke se Rasmus Klump. Nej. Det var nu. I kommer nok til at vente lidt, siger Mads. For jeg er ikke helt færdig. Det gør ikke noget, siger Rasmus Klump. Alt smager bedst, når man har glædet sig til det. Hvad lever jeg lige? Jamen, han synes, det går for langsomt. Nej, det passer ikke. Han er så glad for, at du læser for ham. Vi skiver korn mælk nok til, at de også kan kerne smør. Han følger bare med. Han må gerne. Yeah. Heldigvis giver korn mælk nok til, at de også kan kerne smør. Mads hælder det meste af mælken op i en mælkejunge. Godt nok god til at læse, Gustav. Og så... Det er hårdt arbejde, ikke sandt, spørger.